blevet spurgt om, virkelig mange underlige ting de sidste år, hvor vi har lavet radio og tv, og det meste siger man pænt nej tak til. Men lige det her, som er et løb gennem 7-8 lande, det var lidt svært at sige nej til. Altså, livet er en konkurrence. Det er sådan en meget fundamental grundfølelse af lykke hos mennesker, det er at komme først. Det kan godt være, at vi lige skulle prøve det en enkelt dag. Men igen, altså Esben, han kører jo simpelthen så ordentligt, som nogen kan. Han er nærmest embedsmand. Så jeg tænker, jeg kommer til at være den, der står på bremsen, så må Peter være den, der trykker på speederen. 4.800 km. Lad os runde op til 5.000 med forbehold for, at man lige kører forkert en gang eller to. Altså, det er en god slat. Se nu der. Den ser glimrende ud. Jeg knapper kalæsjen af og efterlader den her i Stockholm. Det skal du ikke. Vi skal ikke have kalæsjen ned. Det er aldrig rart. Det er rart i 5 minutter, hvis du kører på en strand, hvor du kører 5 km i timen. Som folien på en ny tandbørste. Det skal bare af, så man kan bruge den. Og vi er simpelthen på tyske plader. Er det Mr. Dolf? Det er løgn, det. Er det Dolf? Det er Dolf. Det er kraftedeme med Dolf. Ej, for han er flot. Ej, det er helt vildt. Altså, han er ligesom hele Sverige. Han er. Han er det bedste, de har. Han var lige ved at så Sylvester Stallone ihjel. Ej, vi er på alle måder det fattige parti i det her tur. Det er den der guld rolls. Jeg har lyst til at krasse mine øjne ud. Ja, det er meget Dubai. Det er så frækt. Ej, den er også meget hissig, den foliering, den grønne har på. Excellent. Espen and Peter. Great. What team number are you? 11. Team number 11. Hello. Ah, it's perfect. Is this your first time? It is very first time. Probably also the last. So, thank you so much. Men jeg føler mig som en tyv. Det synes jeg også, jeg gør. Nu får jeg. Ja. Det synes jeg slet ikke er rart. Jeg tager ikke min solbriller af under mødet. Det skal du. Nej, hold da. Der er mål 3000! It's time to fuck shit up! Yeah! Godt se, at folk kører og tager sæt på klubben. Ja. Det kan godt være, jeg også er nødt til det. Vi har glemt at tage solbriller på indenfor. Jeg har... Vil du låne mine? Ja. Ladies and gentlemen, welcome to Stockholm, the 17th annual Gumball 3000 rally. Gud, det er egentlig rart. Så kan man også sidde og sove. You know, for the new guys in the room, Gumball isn't about racing. It's, you know, we've got a bit of a reputation over the years of notoriety, but that doesn't stem from just putting your foot down. That's about the event in general, that, you know, we take over cities and we create great spectacles and create great parties every night, then we move it on and do it again the next night in another city. And it's that kind of a Gumball takeover and the spirit that this is done in, which is what Gumball is about. And I think, you know, friendships will be made in this room that will last forever. You know, we got our sheikhs and princes and bankers and dot-com founders and, you know, it's a melting pot of the most influential and eccentric and interesting individuals that I think I could ever put together, and that's what makes Gumball really unique. Thank you, Max. Good morning, everyone. Good morning. My name is Anders Bjergård. I'm representing the police here in Stockholm. In Sweden, do we have speed limits? And then you don't want to meet this guy. Because if you meet him, you will have a complete stop. I wish you a safe and pleasant journey through Sweden. Ja, det må vi jo finde en anden form for løsning på. Yeah, hey. Ja, lad det ikke stå i Stockholm. Det er genialt. Præcis, baby. Kan jeg også lidt? Jo. Altså, jeg har bare aldrig synes det er fedt at gasse op. På den måde, når man holder. Jeg synes det er fedt at gasse op hele livet. Ja, jeg ved det. Hang op. Altså, det er jo en lang pik. Det er verdens største penismåling.
Og vi har en lang, har en glat italiensk pik. En lang, glat, diskret pik. Jamen, den lister sig jo ind. Vi har en pik, som ingen kan have noget imod. Præcis. Sluk for bilen, det er åndssvagt. Det er romaneren, der har guldrose. Det ligner ikke noget, jeg burde være med i. Sådan kan man sige. Det ligner virkelig noget, der er skræddersyet til Peter. Men jeg tror, når man først er inde i det, så er det svært ikke at lade sig suge helt ind og bare lade sig opsluge det her vanvid. Jeg tror, at mig og Esben er lidt en anderledes due end mange af de andre, der er med. Vi er også med på en badebillet. Skulle på, der er rigtig mange mennesker, der har betalt sig for at være med i det der show. Det er altid sjovt at være fluen på væggen i et miljø, man ikke kender eller forstår. Nogle af de her mennesker, der er med, er også nogen, som har det helt sindssygt. På Instagram virker det som om, at det er meget det segment. Folk, der lægger store magnumflasker champagne op, og deres store guldur, store biler, kærester med store bryster og sådan, de har det virkelig altså, stort alle sammen. Og jeg kan ikke rigtig lure, om det er det, der er Gumball Spirit, eller det måske mere er altså en eller anden form for gentlemanship. Esben Bjerrehansen, Peter Falk. Jeg synes jo tit, når man kører til Jylland den sidste halve time, der når man drejer frem ved Skanderborg og skal ind mod Silkeborg, hold op, det er så langt. Og der er kun gået 3 timer. Så hvis man skal køre 8 hver dag. Jeg kører til højre. Problemet er, jeg ved ikke rigtigt, hvor vi er henne på kortet. Super. Det er sådan, det var hurtigt, ikke? Det er deres skyld. Jo. Jeg er jo en lemming. Fuldstændig, det ved jeg. Jeg har set mange gange. Jeg finder lige en form for navigation. Jeg har lyst til at få den på italiensk. That's a flop. Vi har kørt i 10 minutter. Vi har vel ikke gjort noget? Ikke endnu. Nej, vel? Tror du, vi kan få lov at puste? Kæft, en stærk markering. Satser vi ikke bare på sindssygt godt humør på svensk? Jo, da. They're gonna check the booze, yeah. Oh, yeah, nice. Okay. Douchebag Jesus. Gloves are off. Sindssyg vinder. Hi. Driving in Turkey. Wonderful car you have. Det blå søen her, det er til slut, der piper. Ja, visst. Okay? Ja. Du fikser det. Så gør du sgu rigtigt, Peter. Tak. Ingen, inte för många bajar idag va? Ingen in, jag dricker inte alkohol. Du gör inte det? Nej. Men det är ju alldeles utmärkt. Då ska det se ut sådär. Negativt. Jättebra, tack. Tack så mycket. Trevlig resa, grabbar. Ja, du också. Ha det bra. Fandme frækt, at Jesus han slår lige en streg foran ordensmagten. Det er, hvad der er sket med kristendommen her i 2015. Han blev vi så ikke bare fuld fart bagud igen? Ha' et år. De er simpelthen røget med. Jeg glæder mig faktisk til at få noget fred og ro, fordi den seneste tid har været meget hektisk. Og mig har egentlig ikke sådan bare hængt ud, uden at skulle noget rigtig længe. Så jeg glæder mig egentlig til bare at hænge lidt med Esben. Så er der en mild chips. Altså, der er noget dejligt meditativt, synes jeg, ved at køre bil. Og i bil, der kan man sagtens sidde 2 timer bare kigge lige ud. Tak for det. Ja, det er det latterligste sted, jeg nogensinde har været inde det der. Det er ikke noget tyggegummi. Det er en sulten en. Vigtigt at få et godt stræk her. Det var det, vi hørte om, at når man var på restepladsen, det var ligesom der, the real Gumball Spirit var. Altså, så mødtes man lige og... Nå. Det er en halv tank. Så
det var da, jeg tænkte også, da ham kammeraten blinkede op på den anden side, at han bare lige ville sige thumbs up. Det kunne lige ligne bannerne. Så gemmer vi os lige. Jo, der holder noget der i vejkanten. Kæft, hvor er det god stil op. Der holder polis. Ja, stikkerne, jeg elsker snitches. De får lidt hate op. Det er træls. Hvor er det klasse. Hey, jeg sværger. Nej, jeg har lyst til at køre tilbage og give dem kys. Ej, der kunne du altså have fået et riv. Nej, de har taget det. Altså, der er ikke noget der. Det er jo ligesom i spil. Altså, man skal jo vide, hvornår man skal snyde. Du kan jo ikke snyde, mens alle de andre sidder og kigger. Gud, hvor charmerende. 7 timer har vi kørt. Ja. Det var en dejlig lang tur. Ved du, hvad er proceduren, hvis vi får en bøde? Er det halv-halv, eller er det... eller er det den, der sidder bag rattet? Det kommer meget an på, hvem der får bøde. Jeg kan også... At disclaimeren i det her er jo, jeg siger det her lige efter... Jeg tror, der er noget, der har blitzet af mig. Så det vil være en investering for mig at sige halv-halv, nu hvor den ligesom er på din bane halv det. Jamen, jeg tror faktisk stadig, jeg er mest til, at man tager den, man selv får. Jeg synes, vi skal lave en kollektiv aftale, der hedder, at det, vi krasser ind i bøder, det lægger vi på sort i Las Vegas. Jeg skal lige forstå, er vi i Oslo nu? Ja. Hvad fanden er det her? Ja. Jeg synes faktisk, det er en god idé, du har, det med, at det, vi taber, det lægger vi sammen. På casinoet, og så kan vi vende det tilbage. Absolut. Så det hele er vi halv-halv om. Absolut. Sådan må det være. Altså, din plan har jo den bagside, at hvis vi ikke bryder loven den eneste gang, så er der ingen penge på rouletten. Ja, jeg kan godt sige, at jeg har 5.000 på sort. Det vil jeg da gerne sige. Nu vil du godt. Nu ja, er du det der. Vil jeg gerne sige. Nå. Altså, det har jeg da. Okay. Hvad har det der skør ud forestillet sig? Bremsfør? Det skal du sgu. Det vil ikke gå om bord, det der. Det er en campingvogn. Altså, hvis du kører 5, så er jeg også nødt til at køre 5. Jeg skal ikke sidde her og tabe ansigt. Maybe more, maybe less. Det er altså en blød aftale. Men hvis du kører 5, så er jeg også nødt til at køre 5. Jeg skal ikke sidde her og tabe ansigt. A 400 metri, prossima uscita, prendere a destra. Ej, nu bider det mig altså i halen, at jeg har valgt den på italiensk. Svoltare a sinistra. Ja, det er fint. Voltare sinistre. Jeg tror, det betyder, vi kan sige hold til venstre. Der kommer en kammerat. Super duper. Jeg har virkelig været imponeret over, at i 8 grader og styrtregn, der har der bare stået folk fra Stockholm på til hele Oslo. Altså hele ruten. På hele ruten. På motorvejsbroer, på klipper. Voltare a destra. Altså overalt. Det har været fuldstændig vanvittigt. Sjov måde, folk kigger på nu til dags, ikke? Der er ingen, der kigger på os. De kigger på deres telefon, og så kigger de på os. Tomorrow morning, the thief hotel breakfast, 7-9, start your engines 9. Vi er ikke en af de sidste, der kører ud i det der felt i morgen. Nej. Det er vi helt sikkert ikke. Det var da fuldstændig utroligt. De opfører sig lidt som sådan der. Så dig. Jeg stoppede jo halvvejs igennem sæson 3 af The Walking Dead og begyndte at zombiesikre lejligheden. Hvis det her det var zombier, altså, jeg kunne stadig forestille mig, hvad man skulle gøre. Så. Der er en knap til lyset. Hov! Skal vi ikke bare drøne ned og få noget at spise? You know what, I guess I'll be right back. We have to go get the car. Skal vi fandme vinde den etape? Der var et lille trafikkamera. Det undrer mig også, at vi ikke har mødt ordensmagten endnu overhovedet i Norge. Jeg tror ikke, de har droner og pis og lort? Jeg tror ikke, de har en skid. Prøv at se, for det ligner, at man er kørt tilbage til 1980. Er det her Oslo til held over? Hold kæft! Ja, altså, vi spiger på taget. Det er i dag på anden etape, at vi stempler ind i Gumball for alvor. Nu kommer vi først til København, og så får den et spark. Den der Gumball Spirit Award og alt det der med, at alle skal i mål og så videre. Det lyder lidt som noget af en lejr- og skoleudflugt. Man skal gøre noget forkert og sådan noget, men jeg er et meget kompetitivt menneske. Du kører som sådan en
kvinde, der ikke... Eller, det er jo meget sexistisk. En, der er dårlig til at køre sådan en... Har du ved at komme i unøde derhjemme? Nu skal du passe på, hvad du siger. Sådan en ældre bilist, der er dårlig på koblet. Nu er det aldersfascisme. Ja, men det er fordi, de siger det. Dit sexistiske, aldersfascistiske lortesvin. Okay, Jesus, han går altså på vandet. Kæft, han giver den los. Jesus, han er sindssygt. Han kører helt perfekt. Og kæft, Jesus, han kører stærkt. Hilslige. Ja. Ej, det er sgu hende, der er kæmpe vinder. Hun kører som en drøm. Hun kører fucking vildt, hende der, mand. Hun kører så fucking vildt, og hun kører virkelig godt. We're just your tag along. Well, they say she's a lucky, she's a star. Den er på tyske plader, og det betyder, at vi må ikke køre det i Danmark af en eller anden specifindelig skatteparagraf. Et eller andet stykke B. Bottom line, vi må ikke køre den her i Danmark, så vi skal simpelthen have en chauffør, der kører den her. Så kan vi begge to få en pause. Ja, det er også dejligt. Jeg føler mig som en anden rangs borger, at jeg ikke kan køre bil i mit eget land. Det forstår jeg heller ikke. Det er helt vanvittigt. Hello? Hello? You're a driver? Så jeg er der for. Jo. Hey. Rolig. Cool. You're home now. Yeah. Speak to the crowd. Vi bringer en servicemeddelelse. Metro Express er ikke en avis. Giv den gas, mand. Var det en god tur? Det var en dejlig tur. Yeah. City, right? Yeah, it's my city. Not like you could probably find wealthier, more influential people than me in this city, but yes, this is my city. Thanks for having us. Great. Der er ikke noget bedre end at tilbringe 7 dage i bilen med dig. Det er simpelthen så hyggeligt. Der har ikke været en dag, hvor vi ikke nærmest har grædt og grint. Nej, præcis. Det er da sjovest, når det også er lidt op ad bakke. Hvis omgivelserne er latterlige, så spiller det. Hold op, så bliver det godt i Vegas, fordi wow, ja, wow. Omgivelserne er latterlige. Det bliver magisk. Normalt så får man sådan en lille kort her med en destination og stop på. Nu har vi altså fået sådan en skriv direkte på tysk. De er bare rigtig forhippet på, at man ikke overhaler de der safety cars, og at man ikke kører over 130, uanset hvor man er. Man må ikke have nogen klistermærker på sin bil, de skal dækkes til. Det er en god løsning med de reklamer, dem opdager man aldrig. Tapen skjuler det perfekt. Fuldstændig. Man har slet ikke opdaget og tænkt, gud, så er der ikke reklamer på bilen. Til gengæld ikke. Så har jeg jo lige været hjemme og sovet i nat. Ja, jeg så det godt. Og lige fået en lækker drømmekage med. God tur. Pas på ikke, at I går sukkerkolde. Kan vi køre? Det er sgu. Jeg skal nok få det gjort. Man så får lov for nøglerne til sin Maserati. Daniel, do you have the key? Almost. Yeah. Thanks for the loan, guys. Mange tak, fordi du holdt os ude af skattefars klør. I'll keep this. Det er aldrig før blevet sagt så tydeligt, at man skulle køre pænt i Tyskland. Så er også morgenmad i dag. Vi kommer til at køre i sådan nogle grupper af 10 biler, tror jeg. Hold kæft, hvor Hey Max. Hey Dan. All you're good, right? Yeah. Hi, Max. We'll behave. Right. Ja, han er lige rundt og melder ind, at man kører rundt, eller? Han er sygelig angst. Hvis der er en af dem, der bryder fartgrænsen, eller overhaler de der safety cars, ja, så ryger vi alle sammen. Nå, det er sådan en kollektiv. De impounder os alle sammen. Hvor er han et organisatorisk pragteksemplar, den tyskeren? Det
The German World Champs. Kæft, hvor er det også bare oven med deres VM-pis. De har meget mødt til deres mål. Så nu gør han ikke mere. Ja, det er fint at se. Følger bilen er en lille Mercedes SLS, hvor der står Do Not Overtake på bagruden. Så det er sådan, jeg ved ikke, hvor meget følgebil der er over det, når man ikke kan følge med den. Men altså. Nej. Den der poliser. Den der måde at vifte med en walkie-talkie, som om at man så køber sådan noget gratis autoritet, det er idiotisk. De har bare ikke brug for en politireform. Ja. Okay. Det er nok folk på arbejde. Er det alt sammen for os? Det tror jeg. Tak. Nu er en vision. Kamera aus. Kamera bitte aus. Vi skal prøve at spørge ham den tykke i F50'erne, om han vil have et stykke. Han har bare ikke rigtig godt af mere kage. Nej. Spørg lige britterne, om ikke de skal have et stykke dobbelt kage. One piece of dream cake? Oh. Yeah. Yeah. Welcome. I don't know if it's okay to get crumbs in the McLaren. Ah, it's all right. Back to the right line. Yes? Yeah, yeah. Yeah, like that. Jeg vil ikke rigtig ved at give den et riv endnu, kan man sige. Ej, men der har ikke været ret meget spirit. Det er jo kæmpe stadion i aften. Jeg overgår det egentlig ikke rigtigt. Sorry. Der er fest på hotellet. Og jeg har hørt, det er de samme, der kommer og spiller på hotellet som på stadion. Det er Afrojack. Det er ham. Det aner jeg ikke, hvad er. Det er en af verdens største DJ's. Han er fra Amsterdam. Nå. Er han mørk? Det er bare siden... Jeg vil gætte på nej. Der er ikke ret mange mørke DJ's. Men Afrojack? Jamen Google, der er for helvede. Han er DJ. Der er ikke nogen, der... Jeg kigger da ikke på ham. Så er der ingen tjeneste. Jamen, så pisse mig da i øret. Rul vinduet ned. Sorry, we have one question. Do you know the DJ called Afrojack? Spørg lige nogle flere. Do you know the DJ called Afrojack? No. No problem. Skal vi have noget musik? Spil noget Afrojack. Jeg har ikke noget. Bum, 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 bum. Vi må da for fanden også være snart færdig med at være i Tyskland. Ej, han er magisk, ham tysk. So, grab a sandwich here, because it will be late in the evening before you get something. Sure, we will. Cheers. Sku, det nipper lidt efterhånden, når jeg kører så mange timer. Så high life er det heller ikke at sidde her. Så er vi under 100 tilbage. Kom, tak. Are you kidding me? Husk nu, Gumball Spirit Award. Jo, men jeg skal dreje ind her. Det er langt at køre den her. Ja, jeg har aldrig siddet så dårligt før. Gangbo. Mit land. Den lyder også, som om det var skævt. Jeg er all about no commercials, men det der, det er simpelthen for dårligt lavet. Ja, der må være en mellemvej. Are you sådan really fucking kidding? du kan da også tænke dig om stadion. Den ligger fucking derinde midt i byen. Det gør det i mange storbyer, Esben. Hvad med parken? Den ligger der midt i byen. Den ligger på Østerbro. Den er ikke midt i byen. Det er der lort. Det er på landet. Du kører præcis den modsatte vej. Jeg kører busbanen også nu. For helvede. Det er noget færdigt lort. Nej, nu skal du tage højre. Nu skal jeg tage højre. Ja, det siger jeg. Okay, prøv at skrive dommer. Ja, slap af. Min lænd har det så lækkert. Jeg skal tisse en udtryk. Ja, jeg skal også. Tør! Bifislejde! Du skal tisse. Kan vi snart holde ind et eller andet sted, så jeg lige kan rive tape med den her bil? Ja. Jeg bliver simpelthen nødt til at bede dig om at stoppe her, så jeg kan tisse. Jeg kan ikke holde mig. Det kan vi. Nej, der er også lukket. Jeg tisser nu. Jeg er ligeglad. Jamen, jeg venter. Jeg er ligeglad. Jeg stopper lige. Jeg er ligeglad. For satan da. Det er jo fuldstændig idiotisk, det her. Ej,
Hej Pelle, må vi ikke køre afsted? Kom af fra Jack, han kan altså rende mig. Ej Peter, nu kører vi! Peter, kan vi ikke godt køre? Peter! Åh, oh, nej. Åh, for satan. Skide godt job. Hvad? De arena. Yeah! Hi! Looking for entrance? Yes, we are. I think you are the last ones. Yeah, you've got a lot of, yeah. Okay. We've had a lot of cars. Det er også fordi, du kører som en fucking pensionist. Det har bare ikke noget med det. Det er det der med fashionably late, ikke? Det er også de, jeg ventede på. Så kommer de dænen. Hold kæft, en parkeringsplads. Vi er straight up den allersidste bil. Den allersidste. Ja. Af alle kompromis. Det er fordi, vi har brugt 3 kvarter på at køre ind i byen ud igen. Excuse me, do you guys know Afrojack? Yes. He's from here? Yes, he's from here. Oh. What does he look like? He's tall, he's from, he's Indian. He's Indian? Thank you so much. Certified Maserati. First Maserati we're seeing. Hi, my name's Eddie. What's your name? Hi, Eddie. I'm Peter. Hi, Peter. I'm Espen. Well, enjoy Amsterdam. Enjoy the party with Afrojack. Have a good Volvo 3000. Cheers. Thank you. Hvor mange er der ikke kommet? Vi er da ikke til grin. Nej, det synes jeg ikke. From Russia. Russia? Oh, you're English. Så har vi Eric. Hi, how are you? Tired. Too much traffic today, too much police. Germany killed us. Seriously killed us. Der er bare gået 3 dage. Det er hårdt, jeg havde troet. Det vil jeg virkelig sige. Det er virkelig hårdt at bare køre og køre og køre og køre. Det synes jeg overhovedet ikke. Det forstår jeg ikke. Jeg har bare siddet med at rette 5 timer nu. Det er mine begge to. Er det der Afrojack eller? Det er simpelthen ham. Han har da ventet over den tid. Ej, en stor lort. Ja, en kæmpe lort. Han er ikke fra Indien, ligesom hende pigen sagde. Og hvad tager det så? Skal jeg bestemme pepperoni her til aften? Har de pepperoni? Det har jeg lige set. Det vil jeg hellere have. Jeg fik en ost. Make some noise for GoPro 3000! Is there a bomb? Så kører du kraftedeme ordentligt, altså. Jamen, det skulle da have en pikhatten der. Det er sgu da dig, der har en pikhatten. De skal holde til den. For 500-400 meter. Du er så stor en pikhat lige nu. Tag roligt, tag roligt. Hvad? Jeg kender dig så godt. Du er det nemmeste menneske, jeg kender. Hvis du var en film, så var du indimensionel. Uha, det var næsten for hurtigt. Kun 13,5 timer efter vi kørte. Jeg er så træt, det ligner jeg har make-up på. Jeg ville ønske, at jeg havde make-up på. Hvorfor har vi ikke make-up og tisse med til den her tur? Men det er kvart i et nu. Og vi bliver væk i kl. 7, og en eller anden dum flyver med en eller anden, der hedder Bonden og Dolph og alle de der skvaderhoveder. Og sidde der i 12 timer, jeg overgår det ikke. Jeg har lyst til at tage et eller andet råhypnol og bare sove igennem hele den tur. Har du lige nyt dele? Skal vi rive os for sent sammen? Bånden er her. De er alle sammen. De er alle sammen. Det er som svært.
Skal du have mere ræk? Ej, jeg stopper han. Rock a Biggin' Soda! Hold op med at råbe med i sangen. Ej. Ej, den der! Ej, jeg kan ikke sove på det her lille bitte rum. Ej, prøv. Nej, det her, det er bare solen der at sidde med tommen ned. Jeg gider ikke at stemme den der. Så, stopper vi lyk. Who wants to go fucking nuts tonight? All day, party all night. Thank you for flying Gumbo, motherfucking airline. We are the Gumbo, Gumbo 3000. De havde lige en fest under opstarten. Og så havde vi ramt marshøjden, der lagde de så alle sammen fladt ned og så selvom han skvædret hovedet for Dirty Sanchez. Det er givetvis en lidt hyggelig bemærkning, men halvdelen af mennesker, der bor på det her fly, er jo fotograf. Det er helt vildt. Det er en tur og fotosession for at vise verden. Wow, vi har været vilde i et fly. Det er lige vildt i kvarter. Din gumbo, we gotta live an hour non-stop flight. We're gonna party fucking hard, yeah, and then we're gonna drive all day. Det lyder bare dårligt. Hey, we're gumbo, we're gonna party half an hour, then we're gonna sleep, and then we drive, and then we check in, and then we eat some more questionable food. Welcome! Og nye, så er nye rekrutter. Jeg synes jo, det er lidt pussy ikke at køre med hele vejen. Men igen, hvem ville ikke gerne have været sluppet for den tur gennem Deutschland? We're about to have the time of our lives. Head down to San Francisco, Los Angeles. Bounce back to Vegas. So crazy. This awesome journey. This epic once-in-a-lifetime experience. This is a Diplo spin. Hang out with a bunch of fucking hooligans. Let it all begin again. So, what do you want to do right now? I want to dance. What do you want to do right now? Nå. Hvad siger du så? Så er der bil til op over begge ører. Det gider jeg ikke. Prøv at se den der. Ja. Vi var i forvejen godt tilbage i feltet. Ja. Altså, se det på den lyse side. Det er sådan en, du ville lege, hvis du var på ferie, og du havde købt noget dyrt, inden du tog afsted. Se, hvis nogle af de andre kommer galt afsted, så kan vi jo have dem med. Det var plads til 5 børn og en hund. Do you guys drive really fast? Yes. Jeg tager rettet. Nej, det gør jeg. Nej, gør jeg. Du startede i Stockholm, så starter her. Jamen, det er mig, der starter. Du slutter. Nej, jeg starter her. Jeg starter altid. Nej, jeg starter her. Jeg starter her. Det er mig, der har den her. Du starter. Ja, jeg gør det. 1, 2, 3, nu! Hold on, 1, 2, 3, nu! Nej! Syg. Yeah. Right. Jump in. Where are we at? Reno, Nevada. Gumball 3000 on the stateside now. Reno. Det kører altså rigtig godt. Det er jeg ked af at sige. Det kører helt vildt. Ej, men nu hygger vi os. Også fordi vi har en gæst. Rex, it's such a pleasure having you in this car. The mood is so much better. And you know we have wonderful Danish accents when we speak English. I hope you guys speak English. Oh, yes. Because I don't understand much Danish. Seriously. Much Danish outside of like...
Heineken, maybe. Neither do we. Det er ikke til at forstå, at man kører i USA lige nu. Det er helt vanvittigt. I går på samme tid, der drønede vi rundt i Tyskland. Man kan sige, når man sidder inde i bilen her, så tænker man ikke over, at vi egentlig bare kører i en håbløs Durango. Ja, den er jo lavet til fede kvinder. Det bliver også godt, vi har den i USA, fordi det er virkelig, det er også amerikansk folkesjæl, vi kører rundt i. Det er et stykke af Sarah Palin, vi kører rundt i. Et stort stykke af hende. Kæmpe. Lige om lidt, så kommer Dolphin rullende op på din venstre side, og han sidder bare og hygger sig med håndholdt telefon. Ja. Og der er en, der er røget ind allerede. Jeg vil sige, at han kører aggressivt, men han kører fandme godt. Jeg har så meget adrenalin i kroppen, men nu skal jeg sagtens køre. Jeg må sige, jeg er vågnet lidt op igen. Jeg er helt frisk. Kæft, han multitasker altså, Peter. Det er helt vildt. Jeg kan godt se det. Han kører håndholdt, ligesom Dolph Lundgren. At the Civic Center at the hotel. For mig han da jeg følte, jeg kørte som bedste. I don't know how far from the Civic Center to go there. Hvad for en manøvre skal jeg lave for at få rettet igen? Jeg er slet ikke sikker på, at det er en mulighed. Jeg tror, jeg vil blive syg. Jeg kan mærke, kroppen kan dagre. Hvad siger du, at jeg får? Og hvad der foregår deroppe? Det ved jeg ikke. Jeg holdt hans, den der Pagani. Kan du se det? Perfekt. Er vi der? Ja. Klart. Vi havde ikke været heldige med chauffører. Ej, det var sådan latterligt. Du har testet den forkerte destination på GPS'en også. Hva? Det er noget værd lort. Ja, det er. Ja, det ved du også godt. Jeg sover. You're like, I'm telling. I'm just passed out. You're good. Now here we are. Okay, here we are then in the streets of San Francisco. Finally, after a little bit of struggle, plane delays, and we had a great time going from Copenhagen to Amsterdam, the German route. It was all organized and permitted. So what I picked up from that is only one speed fine for this guy, 20 euros. Hey up, San Francisco! Lost satellite reception. Så skal vi fandme igennem gritten. Jeg elsker, at du insisterer. Så fandme grit, baby! Det er den danske model. Alle skal have lov at være med. Vi er tredje sidst ud af gritten. Vi kom lige lidt sent afsted her. Jeg tror ikke, vi tager etappen i dag. Hvad med The World Champs? Ved vi, The World Champs? De er kørt. De er selvfølgelig kørt. The World Champs! Det kan godt være, at de ikke startede nummer 1, men nu ligger de nummer 1. Hold. Hund. Se, den siger det. Se, den smutter. Hund. Det er en menneske i hovedet. Ah, de er pulede. Det er virkelig dyr. Og de også. Kør ham derned. Kæft, vil jeg gerne have noget internet. Du vil gerne have noget net? Men jeg tror ikke, det er derfor, vi er på den her tur, Peter. Det er for lige at få lidt tid uden net. Hvor man faktisk bare lige mærker efter i maven, hvordan man har det, og kigger ud af vinduerne. Det kunne. Hey? Jo, det ville jeg have godt af. Så lige sluk for apparatet og kig ud på den dejlige natur. Du skal køre lidt mere ligesom Mark Rex. Det synes jeg også, gør. Lige så hvis du lige gider at tjekke din Tinder-konto og sms med vennerne, og så bap lidt på den der e-rumcigar. Han har glemt det. Men prøv lige at tage en hiv af den, fordi jeg tror, det var den, der gjorde, han kørte så godt. Det, jeg tror, du har hævet hivet af. Nå. Hvor suger man hen? Det ved jeg ikke. Du er ikke helt trained ud i det. Det er heroppe. Det er deroppe. Jeg føler, at jeg sidder sure på en USB-stik. Skal alt det forbudte? Skal du bare se, hvad jeg har til dig? Ej, hvor lækkert. Den er stor og flot. Jeg har kænguru, hjort,
vildsvin. Er beef jerky? Beef jerky, ja. Og strus. Du har altså alt sammen valgt noget, der ikke er herfra. Jamen det stod faktisk, det var ret lokalt. Og det var the highest quality. Ja, jeg skulle love dig for den her strusen og kænguruen, altså ikke særlig lokalt. En KitKat. Nej, dem her jeg ikke ved, hvad er, men som bare så spændende. Dem har du bare ikke købt. Nej, de ser ulækkert ud. Godt, når vi lige fået sukker rush. Jeg tror ikke, der er sukker i. Det er dem her? Den tror jeg ikke. Oh, det, det smager slet ikke af sukker. Det kan jeg fortælle dig. Der er sikkert 50% sukker i. Kæft, de smager så godt. I think we've been racing really good through. We've been racing pretty well through. Have we passed the world champs? No. No one ever passes the world champs. There's a car. Oh, the McLaren. We take it inside. Take over the McLaren. I'm so close to taking the crawl lane, you know. Nah, I don't really want to risk it because we're only 5 miles from the goal. That's why we need to take them over now. We've taken them so far. We can also take them a bit more. You see? Oh, the SLR is up here. Goodbye. Vi er idioter at prøve at køre fra de der biler. Nå, men hvem kører fra dem lige nu? Hvem kører fra dem? Hvad? Det gør far. Nej, du må aldrig kalde dig selv far igen. Nej. Det er så forbudt. Prøv at se nu, fordi hvis vi nu lægger os op på siden af lastbilen, så kan de ikke overhale. Og så har vi, altså så har vi sejren. Vi skal nemlig dreje om under en mile. Spændende. We're in it to win it. De kunne nå at tage os endnu. Yes, de holder for trafik. Vi har den, Peter, vi har den! De kommer derude, jeg smager dig! Pis! Ej, de er ikke med. De kører bare på banen. Jamen se, det er the world champs! De er allerede ude at køre. Nej! The world champs er altid pis. Pis i world champs. Pis. Welcome to Button Willow. Are there a lot of cars before us? There's about 12 gumball cars. Yes! Ja, det er godt kørt. Is this a crew car? No, unfortunately. No. Okay. We're actually driving in this one. Okay, cool. Are you a crew car? Du har lige overhældet hele holdet, og så skal du listen to that shit. The world champ. Der bliver overtaket. Du ser så floppet. Du ligner en lille viking. Jeg er en lille viking. Jeg bygger snart et træskib og voldtager nogen. Den er ridiculously hurtig. Så altså, det er jo klassisk amerikansk. Den er pissestærk, men skide dum. Ligesom USA i det hele taget. Overdrevet meget bare røv på den. Svinger bare ud. Sådan noget, den er. Shit, den kører stærkt. Seriøst, nu er det hende, der kører igen. Jeg tror, hun kører hele turen. Jeg tror simpelthen ikke, han kører. Ja, det er så police car. Skal man signalere til vores venner der, at det er politiet foran? Ja, han har luret, han er klasse. Ja, det er lige sindssygt. Der var noget med panser. Polisen. Ja. Ej, kæmpe vinder. Kæft, hvor jeg. Hader sådan noget rockmusik. Det er bare ikke særlig rock'n'roll mere. Ingen parkeringsbøder, ingen fartbøder, og så 5 klik på rouletten hver. Det er simpelthen så snusfornuftigt. Ja, så ordentligt. Yeah, I know what you're thinking. It's a crew car, but it's not. Park up next to Ferrari. Jeg kan ikke parkere den her bil ved siden af dem der. Altså, lige før jeg selv, jeg gider ikke. Det er pinligt, det her. Du ved, hvor forfængelig jeg er med sådan noget pis. Top 10, baby. Oi, we beat you guys. I'm sure you did. No. As long as you're happy, I'm happy. No, I'm just happy you saw the police come in. Yeah. Everyone was just backing down. How much money was that? Yeah. Yeah, that was great.
Everyone was helping each other, like... That's the car you should have in Gumball. Jeg har faktisk været overrasket over, hvor lidt folk er gået op i det der med at komme først. Jeg havde faktisk troet, der ville være mere sådan noget, I made it. Der opstod lidt fællesskab, da vi snød en politimand. Så krammede du ham? Ja. Altså først så lavede vi lige den der til hinanden i bilen, som lige signalerede, at det er en kop over der. Der er en panner. Der er en panner. Så jeg tror, vi begge to ligesom kunne mærke, der er egentlig nogen af os, der rigtig kan lide det her arrangement, men vi kan sgu lige give hinanden en krammer. Jeg tror måske, jeg besvimer lige om 2 sekunder. Kæft, det ville være en god film. Jeg er sygt groggy lige nu. Ej, altså, hvorfor bliver du? Du har ikke lavet noget hårdt. Du har, jeg har kørt hele dagen. Det er det. Jeg er helt knøjet lige nu. Det er Gumball-spøvende. Kæft, er du egentlig? Du er egentlig det mindst Gumball-spøvende, for du ligner sådan en, der bare altså, kører med stiv pikker og stridthår. Bare kører bil Gumball. Det gør du overhovedet ikke. Du sidder bare og musser ind i en Durango, og du drikker ikke et strings eller sprut. Jeg har ikke drukket en Durango. Jeg går på værelse her, jeg skal ikke mere. Jeg skal rejse ind. Jeg føler, at der står to hissige mænd og hiver i mine øjenlåg. Jeg kan ikke... Jeg håber virkelig ikke, at du er så jamsk i morgen, når vi er i Vegas. Det er ikke. Altså, så må du bare give mig 5.000, og så går jeg ned og spiller dem på et eller andet dum roulette. Jeg har den 100% i morgen. Lover du? Jeg tager den i morgen, så får jeg den Gumball Spirit Prize. Du kører simpelthen på en. Du giver så meget. Nej, jeg giver den til mig. Ja, og det er kun min, det er ikke din. Så er det imod. Fedt. Fedt da. Mhm. It just starts to hit you, this is the last day, you know? You have all this adrenaline that keeps you going because you're not really sure what's going to happen. We got a key, a foot, and a pedal. We drive, baby. That's how I do it. Let's get to Vegas, baby. Det er sidste dag med kørslen. Det er simpelthen... Ej, det er på alle måder dejligt. Hvor fanden er Peter? Jeg faldt jo simpelthen, altså bogstaveligt talt, i søvn. Foran alle. Siden kl. 2. Jeg har ikke sovet. Ikke et sekund. Jeg skal sove hele turen. Vi ses i Vegas. Ja, vi jo. For sure. Ja, det er færdigt. Lunchen, det er færdigt. Ja. I think you're gonna be warm in this jacket. I will never take this jacket off. I feel the same. I won't take this off. De er hele turen værd, de to. Det er det fedeste kærestepar, jeg nogensinde har set. Var det genialt, at han ikke har kørt en meter. Han er så stor en vinder. Nu går han lige op og henter noget æg og bacon. Og du er der. Jeg er tilbage! There's no business like show business. Wohin gehen wir? Ah, wir gehen nach Death Valley. Das Toten Valley. Und dann gehen wir nach Las Vegas. Dankeschön. Jeg har det så dårligt. Det var ikke det, fordi du skal have noget beef jerky? Nej, så kaster jeg op. Det er ked af, at du lige ramte. Det er skide jetlag. Så tager jeg altså lige de næste 3 timer. Satan, jeg synes, jeg har kørt meget de sidste 2 dage. Ja, jeg er en zombie. Ja, nej, det er ikke i orden. Det er lige ud hele vejen. Om det er bare en lang tur, sorry, du sagde. Kan jeg få lidt luft op til mellemkødet? Jamen, det kører. Det kan ikke komme mere. Vi er jo virkelig et lunt sted, kan jeg sige dig. Ja, der er rigtig varmt. Nu kommer det op til mellemkødet. Swish and flash. Dødssyge type, hvis du spørger mig. Der kommer vores venner. Perfect. Wonderful. You guys are so awesome. You too. Good to see you. You too. Bye. Og se hvem der holder dig. Se, 3. Parker. Jeg ved den her bil. Jeg synes det er pinligt. Ikke også det ligesom da min mor kørte mig i skole i Skodaen tilbage i folkeskolen inden hun blev rig. Altså jeg kan ikke holde det ud. Den er varm, hva'? Skal vi lige gå ind og få en form for frokost? Du kan se Weltmeister, de har altså ikke noget bøvl. Han kan slet ikke mærke, at der er varmt her. Guten Tag. Og der er sgu ikke noget roderskab der. Big drive, I thought you guys had gotten here a while ago. Yes, der er gift job. Hund. Lille sød hund. Hund. Uansvarlig at have en hund i det klima her. Kæft, den er flot, den her.
Altså, han har også meget, man ikke skal have, hva'? Det her er ikke nødvendigvis ind i Mellor. Nej. De er så søde amerikanere. Sidste hug, så er vi i Vegas. Jeg kommer tættere og tættere på, og det blinker. Lad os lige, jeg kan tænde forlygterne. Så tænd dem nu. Nej, så altså, så close, man. Good. Reason I stopped you guys, you're going 90 miles an hour, 70 mile an hour zone. Oh, Jesus. Is it confirmed on radar? Do you have your driver's license with you by any chance? Yeah, of course. One second. Cool. Be careful when you get out so you don't get hit by a car. Oh, fuck. What's that thing? Do you have your passport with you? Yeah, I do. Wait, at the gift shop. Yeah? Think you lost your wallet? Yeah, we had to stop. Really, really big problem. We had to stop at a salon and bought some cups, mugs to take back home. Will you do me a favor? Yeah. Can I just kind of pull over to the side? Yeah, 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 sure. This way you're safe and then I can go. Sure. Thank you. Take care, officer. Sindssygt godt humør. Ja, helt vildt. Sgu da heldigt, det var en kammerat, der var tæt på. Kæmpe kammerat. Det er så tæt på. Fældet på målstregen. Ah, det er irriterende. Ja! The Lord is here! Vi er tilbage! Hey! Woo! Vegas, baby! Så kører vi. Du må aldrig sige Vegas, baby, igen. Fuck you! I en anden bil havde vi fået en bøde. Det er stensikkert. Præcis. Du hørte ham. Ingen gang han troede heller ikke på, at vi var med i Gumball. Nej. Så mødes vi igen. Der er sådan noget ubehageligt over at være her igen. Det er helt vildt. Hvis jeg vil gerne have en lur. Nu stopper du med at snakke om den lur. Og nu får du, nu tager du nedånding. Og så er det Vegas. Nej, så er det Vegas. Så er det Vegas. Okay, du er der nu. Jo, men du er der overhovedet ikke. Så må jeg være der for os begge to. Det må du. Du må lige have den her til sidst. Det er idiotisk. Ja, men det er ikke nogen hemmelighed. Jeg vidste godt, jeg ville knække før dig det her. Hej, jeg skal tisse mig. Det jeg tror, jeg er 5 minutter fra at tisse et eller andet sted, den her Durango. Det kan du sagt. Hvad, vi skal aflyde den nu? Nej, men der er sikkert et toilet nede bag, hvis du kigger. Peter, du får den sgu de sidste 10 meter her, tror jeg. Det må jeg sige. Jeg løber simpelthen en tisser. Sorry. Men, ja. Så er det mig, der kørte til Vegas. Ja, det er fint. Det siger du bare. Hvad er det, der er eksploderet? Der er simpelthen en bil, der er i lige. Det er perfekt afslutning på det her. Ja, det siger det hele. Ja, fordi jeg har futtet den af, jo. Du har kunnet høre. Nå. Superlegeren, der er lige blevet, den er lige blevet brændt af. De skal sgu have lidt på. Hvad skal de lige have? Jeg troede lige, det var dig. Jeg giver dem lige. Jeg gasser lige lidt op her. Se der, hvem har størst bifald? Durango, baby! Skud mig. Det er en... Ja, baby! Hey! One chance! You did it! Woo! Jeg kan godt stå på sædet her i den her. Må
må vi godt komme hjem nu. Har du lagt mærke til alle de andre, der har kamera i ansigtet hele tiden? De laver nærmest på daglig basis sådan en epic journey speech, hvor de lige siger, yeah, you know, I've lost track of time, I don't even know which century we're in. I guess we're in Vegas because, you know, I see all the bright lights and the casinos, but you know, this past week it's been so hectic, it's been so amazing. I feel like I'm a totally different person. And I've seen so much in so little time. We've traveled across the Western Hemisphere. I'm gonna implode. And that is how we feel, like. Exactly. That is how we feel. We are gonna implode. Sidder herovre i sofaen. Mr. Thank you for this week. Yeah, we just wanted to say thank you for the ride. You were like sort of our only friends in the team. So we're pretty much. Thanks. Yay! We're only gonna give you guys the spirit award. Well, they're not gonna give us the. Just gonna knock on your room and then just give you the award and then go again. Yeah! Thank you all. You all made it to Las Vegas. What do you think of Gumball this year? Teknisk set har vi en chance for at vinde den her pris. Hvad gør vi, hvis vi vinder? Så giver vi den til Svensk. Det er helt godt. Last but one award is to Gumball Ambassadors. All of you have been fantastic ambassadors. But no more so than a huge cheer for Team German World Champs. Du elsker jeg godt, bror. Damon elsker jeg. Yeah! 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 Spirit of the Gumball Award goes to Team KQ West! Det virker som om den der Gumball Spirit. Altså, den er også meget ryg, ligesom det med hastigheden på motorvejen. Det er lige med at vise flad en gang imellem. Ligesom op i flyveren, ham der er kammeraten, der lige var nøgen i en halv time, og så sov han ellers bare 8 timer. Jeg tror, det er lige at vise flad hårdt en gang imellem. Ja. Det lyder ulækkert, men det er egentlig ikke sådan ment. Men at man lige... Hårdt frem med fanen, og så trække til sig, ja, igen. Fordi vi har for eksempel ikke været ude og... Socialt har vi været ikke eksisterende på den her tur. Ja, vi har ikke meldt ind. Og det er også forkert. Jeg føler ikke, at jeg er kommet med i fællesskabet. Nej, det kan vi ikke. Nej, og jeg ved ikke, hvorfor vi ikke kan, fordi vi er jo slet ikke de ældste. Vi kan ikke engang bare til om dagen. Vi kører jo simpelthen så snusfornuftigt. Vi havde lavet en flot aftale om alle de bøder, vi skulle have på hele turen, fordi vi kørte så vildt. Dem ville vi bruge det samme beløb på rouletten. Vi slap med en advarsel. Så må vi gøre noget andet. Må vi hæve lidt. Ja, lidt meget faktisk. Så må vi bruge det. Hvad har du hævet? Jeg havde $700. Jeg havde 5. Åh, det er fint. Skal vi sætte det hele på sort og få det overstået? Jeg ved ikke, hvorfor det altid er det, vi skal, når vi er herovre. Jamen, hvad skulle man ellers lave i den her by? Jeg vil bare hade at tabe de penge, fordi det er alligevel... Kursen er bare så høj lige nu. Altså, kursen er through the roof. Det er den, men det kommer der til gode, hvis du vinder. Der er ikke noget bedre end at tilbringe 7 dage i bil med dig. Det er simpelthen så hyggeligt. Der har ikke været en dag, hvor vi ikke nærmest har grædt og grint. Nej, præcis. Og det er jo befriende. Hvis man bare kan det en gang om dagen, så er jeg lykkelig. Det er der sjovest, når det også er lidt op ad bakke. Det havde ikke været sjovt, hvis vi bare skulle køre en tur til Bagsvær Sø og tilbage igen hver dag nu. Den derovre. Der er en helt tom bord derovre. Der går vi over. For helvede, Peter. Nu gør vi det igen. Jeg overgår det ikke. Jeg kan fortælle dig nu, vi taber. Jeg kan mærke det. Nej, kom nu. Nej. Fuck. Lad være med at kigge. Ja, det var det. Så hurtigt kan det gå. Det var bare 3.500 vinduet sådan der. Ja, men dem får vi tilbage. Nå, men vi har jo heldigvis 50 dollars tilbage. Ja. Nej, det var tæt på effekten. Du er stadig lidt med. Yes, så er jeg ude. Jeg har tabt alle penge. Nå, jo. Hvor har du alle dem derfra? Jeg har vundet 500 igen lige så langsomt. Du må gerne få ind. Hvordan gjorde du det? De er så stille. Tabte du ikke 500 sammen? Jo. Ej, hvor er du bare en jøde. Jeg vandt lige. Vi stopper. Men så jeg taber 3,5. Du ender på 1-0. Ja. Det kan jeg ikke gøre for. Så sæt den der på sort. Jeg har ikke tænkt mig at tabe 3.500 to gange på 5 minutter. Men det kan da være, du vinder. Så er du tilbage.
Jeg er der tilbage 0 nu. Ja, ja, men du kan gå plus 3,5 minutter. Jeg kan også gå minus. Jeg har vundet tilbage fra huset. På 5 minutter er jeg kommet op igen. Og nu, og, lige, og så giv dem det sidste stik. Okay. Præcis. Det er den dårligste ven, jeg kender. Nej, det gjorde jeg bare ikke, det her. Fucking kidding. Ser du der? Sådan. Så stopper vi. I think I'll cash out. Så tager du den, og så ser du den igen. Det stopper. Thanks. Se, den er world champ for. Det er så awesome, the world champs. Jeg vil lige over væk. Here we go, man. Thank you so much.